Rasmus, det var så en tur mod norsk hold Lønskog. Hvad synes du om kampen? Jamen, det var en svær kamp. Det var et stort hold, og de var gode til at sætte pres på. Men efter de første 10 minutter, så kom vi godt nok ind i kampen, og vi kæmper igennem hele kampen. Og, ja, desværre taber vi. Og I taber med cifrene 2-1 til nordmændene. Hvad synes du om resultatet? Jamen altså, det er okay. Jeg synes, vi havde en del chancer for at score os. Nogen får helt frit mål og kæmper helt til sidst, så jeg synes, det er okay. Selvfølgelig vil vi gerne have haft sejren, men det er okay. Nordmændene stiller med et fuldt hold. I har en masse yndlingsspillere med. I mangler stadigvæk nogle af de udenlandske spillere. Og alligevel så skal vi helt frem til slutningen af første, før de får deres første scoring i en 5-3, altså hvor I er i boxplay. Hvordan ser du sådan en situation? Jamen altså, det er jo ikke altid så smart at putte sit hold i sådan en situation, men det er jo sådan noget, der sker i ishockey, og vi kæmpede, og til sidst så får de en lagt på tværs og op i nettaget, så der er ikke så meget at gøre. Tager I lettere på træningskampen, end når sæsonen først går i gang? Altså, vi spiller jo for at vinde, men det er klart, at der bliver prøvet en masse unge spillere af, og prøvet nogle forskellige ting, og altså, vi går jo selvfølgelig efter at vinde, men det er ikke turneringen endnu. Første skridt frem i forsøget på at vinde, det tog du 6 minutter ind i tredje, hvor du laver jeres første mål i powerplay for øvrigt. Fortæl om målet. Jamen, de taber egentlig pucken på deres blå linje, og så kommer vi en 2-1, og så ligger Christoffer den flot på tværs, og så skal jeg bare putte staven på. Og fremadrettet, I skal en tur syd for grænsen, frem med passet, og så ellers tilbage til Frederikshavn. De tre kampe, hvad forventer du der? Jamen, jeg tror, det bliver nogle svære kampe nede i Tyskland. Det er nogle gode prøver. Specielt Hamburg ved jeg jo er mange niveauer over os, og der skal vi være koncentreret i 60 minutter og kæmpe røven ud af bukserne.